kan ikke få den i øjnene, selvom man ikke er tæt på. Så derfor pas altid på hans tud, for den er farlig hver gang Christoffer han er ude. Næse er bare stor. Han har i hvert fald ikke fået den fra sin mor. Det er svært at se hans ansigt, for hans tud er i vejen. Måske skulle han få en operation, fordi hans næse den er lige så stor som et kog.